I dag er det dag nummer 8 i, hvor jeg taler til kameraet, og det gør jeg, fordi at jeg gerne vil blive bedre til at facilitere, og jeg vil gerne simpelthen bare få nogle flere reps ind her foran kameraet. Og det gør jeg bedst ved, at jeg optager hver dag, minus weekender, og uploader til YouTube for at holde mig selv ansvarlig. Og nogle af jer kigger med. Jeg har faktisk en video, der er snart op på 100 views. Det er fuldstændig, synes jeg, at 100 mennesker har set en video. Og 2 nye subscribers, tror jeg. Det er ret vildt. Og jeg ved ikke helt, hvor de skal hen, de her videoer, men det kan være, at det blev til noget mere en dag. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig, at på et tidspunkt, når jeg lige er kommet ud over måske de første 30 dage, jeg er blevet lidt mere flydende og lidt mere betænksom på, hvad det er, jeg siger, og at jeg begynder at vide, hvad det er, jeg siger, så det er ikke bare min mund, der bevæger sig og siger det næste tanketog, som jeg gør lidt nu. Jeg kan godt se, at der er noget vej for mig her. Så kunne jeg godt tænke mig, at måske prøve at sige nogle ting, eller komme med nogle råd for noget af det, jeg har lært her på den her vej, eller rejse i at tale til kameraet, de fifs, alt det der, som jeg ville ønske, jeg havde vidst tidligere og sådan nogle ting, og måske endda kunne hjælpe nogen derude, som har et problem med at komme igennem på kamera, eller sådan nogle ting. Jeg har en uddannelse som skuespiller, hvor jeg er blevet ret kropsbevidst og ret bevidst på mig selv, så jeg kan også lynhurtigt lytte og stoppe mig selv, hvis jeg rambler eller siger og sådan nogle ting. Så et eller andet har jeg der at byde med til. Byde på bordet. Byde på, ja. Det er videoen for i dag, det her. Det var endnu en rep ind, og det var som sagt dag 8. Vi ses igen i morgen. Til jer, der kigger med, og til mig selv. Hvis du har set med så længe her, er der et eller andet, du kunne tænke dig, at jeg øvede mig på, eller blev bedre til, eller noget, der irriterer dig, eller et eller andet, så skriv i kommentarfeltet. Så kan det være, at jeg kan lave en video om det i morgen, eller overmorgen.